Nej, men det, Jamen, det, det kan man er ikke sige... det... Jamen, Vi ved det jo, ved jo, det jo ikke. Jo, Esben, du ved bedre end nogen anden, at Ameri... i hvert fald mange andre, at amerikanerne, ja. de lige siden at internet bliver allemandsare, ja, læser, ud, ser og følger med der hvor de vil. Ja, der hvor de vil. Men jeg har ikke, altså uden pro undtagelse. Problemet er jo det der med, at man kan ikke bevise det. Det er ligesom, når man snakker ja, selvfølgelig om... Selvfølgelig kan man det, der sidder en tynd mand, der ligner dig lidt i eksil over i Rusland, oh, der sagde det. Der Præcis. er film om ham og alt Og det er jo det, der er det vanvittige. Det er jo, og oh, vi har det, har som har Born, det her. Born der er blevet lavet. Ja, og slaver nu en mere! Mens du har været ude at flyve... Ej, det var en vel nærmest lige før, du boardede. Der var der uh, breaking, for der var free i orden. Claus Jørgens Frederiksen skal passere start. Ja og ikke direkte i fængsel. Han indkasserer faktisk 4.000, ja, tror jeg. Det burde han også. Der må være noget kompensation. Det der. tror jeg, der, er, det er lige godt og vel. Tror jeg, Se, som kostningerne alene. Nej, han, øh, han kommer ikke til at blive tiltalt. Og det gør han, fordi... Det gør han ikke, fordi Søren Pape Poulsen, efter øh, altså nærmest Anders Samuelskens højt øh, klatrede ned igen i dag og sagde, vi kommer ikke til at stemme for. Og det gjorde han øh, med samme begrundelse som med og Dansk Folkeparti og nogle lystgængere og Nye Borgerlige og Liberale Alliance. Vi, og oh, Venstre, for helvede. Vi kommer ikke til at stemme for, når vi ikke må vide, hvad det er. Og yes, der jeg, yes, jeg synes, der er to ting i det. Jeg synes på den ene side, fair. Det er åndssvagt, at skal stemme om, at nogen skal få en dommer, hvis ikke man ved, hvorfor man stemmer. To, det er ladet, at man så kan slippe for at komme fra retten som politiker, hvis man bare lave noget lovligt, der har med hemmelige ting at gøre. For så vil det jo altid være sådan her. Og det er jo det vanvittige. Det er jo lidt det vanvittige skis med det her. Og hvor mange ting kan man lave som politiker, der er ulovlige, som er klassificeret som statshemmeligheder? Stats Jamen altså, du kan jo for helvede lave nogle ting. Jeg har i mit liv kun hørt om den her. Ja. Nå, ja, ja. Nå, men det er jo det. Er jo det. det er jo dejligt hypotetisk. Det er ikke, fordi jeg tænker, at du vælter det bare frem med politikere, der bare vil sælge statshemmeligheder ud af bagdøren. Og ham med lureren, han blev taget fortalt mig. Ja, Ja, det var det. Den gik ikke. Og øh, jeg gætter på, at Hans Engel fik også ophævet sin immunitet. Det er jo helt normalt. Men så Schmidt det gjorde vel også? Mm, gjorde han rigtig noget forbudt? Det tror jeg sgu ikke. Ja, oh, han blev reelt set dømt skyldig. af ham Facebook-dommeren, der ikke kunne lide det. Nå, jo, jo. Det var jo bare, det var jo dit mor. Det er jo klart vi igen. er enige. Jeg, jeg, vi er enige. Jeg, siger, jeg nævner bare i flæng. Jamen, det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Øhm, hvad med dengang hans engel kørte spritstiv ind i en bropløde, stor idiot Der har han helt sikkert også fået ja, der store vinder, det er afhængig af hvad man ser Det ja, jo jo, når er ja, helt færre altså, Han skulle videre Alle, der har døbt tæerne i de både varerne, har haft lyst til at køre hjem med stål og lang Og fuld gardin Det er menneskelig natur Men øhm, ham har de nemlig helt sikkert også ophævet immuniteten på, og så kører man sag Men det bliver ikke til Hjort Der er så lige den ting, at øh, om et år, så stopper Claus Hjort, han skal på pension Han er 74, han overgår det ikke mere han har ikke orket det i mange år, men det han, synes han har jeg gjort også, det. man tager med i sine overvejelser. Helt fair. Og Jamen, hvad fanden, hvad skulle han lave inde i fængslet? <laughs> altså, han er jo ikke sådan til fare for nogen ude. Nej, hvad, og hvad skulle han og så så sidder Køren. han jo bare ind i fængslet og plapper, og der kan de slet ja, ikke holde kæft ind. Det er så dårligt. Men, øh, men, men der er faktisk den mulighed, at om et år, når der har været folketingsvalg, og Mette Frederiksen har fået 100% af stemmerne, og alle lytterne på podcasten, ja. <laughs> der er ikke nogen, der lytter til der den her heller. For. Jeg tror, hun er den eneste, der kan få mange lyttere, uden at tage lyttere for andre, fordi hun rykker, hun, hun taber ja. ind i et det der ikke fandtes. igen. Det er Trump-vælgeren. Altså, hun suger af dem, der slet ikke fandt, vidste, at de overgav politik. Øhm... At Tralsvik ligger ude i det åbne feed. har var måske endelig en, ja. man kunne konkurrere lidt med, ikke? Jeg håber. Jeg håber altså, hun Det har jo virkelig været jo indtil for nylig de sidste fem år. Men om et år, når Claus Hjort, han træder ud af Folketinget, så kan statsadvokaten hive den her øh, sigtelse op af lommen, og så skal de ikke spørge om lov. Så kan de bare sige, Claus Hjort, du skal få en dommer. Og så håber jeg, at han kører lidt ekstra. Han kan jo godt udskyde den pension. Kan? Det kan han. Han kan jo bare sige, at stiller op. Snydt. Jeg stiller op. Men, øhm, men som udgangspunkt, så nej, så, så gør de nok ikke. Ja, det er sgu en mærkelig sag. Man kan sige, at hvis sagen havde kørt, havde det jo også været en underlig sag, fordi ingen havde fået en skid at vide. Ingen havde fået at vide, hvad det handlede om. Ingen havde fået at vide, hvem der var vidne, og ingen havde fået at vide, hvem sagde hvad. Jeg ved ikke, om man havde nærmest fået dommen at vide. at det er uduligt. Hvad er det nu, han har sagt? Han har accepteret og anerkendt, at Danmark har den her kabeludvekslingsaftale med USA. Ja. Altså, at der ligger nogle kabler under vandet, der kører noget data igennem, og der har Danmark helt stille og roligt sagt til Amerika, sæt i bare nogle sugekopper, eller hvad fanden I bruger, ned på de her kabler, så kan I få lidt data. Ja. Og det er ikke sådan noget, man roamer med, men det er sådan, det er alt vores data sikkert. Øh, det har ligesom været en lidt, sådan noget, man snakkede om i kredse, i mange år. Der er ikke nogen, der har ville erkende det. Ja. Og det gjorde han så i et interview i libert tror jeg, over på TV2, og Hvordan i en artikel i øhm... ja Og det er det. Så vi ved alle sammen godt, det er det. det. Det er det. Så ved vi jo også alle sammen godt, hvad det, er, det handler om. ja og det er også Hvorfor det er... er det så, at vi lader som om, at nogen ikke vil ophæve hans immunitet, uden at vide, hvad det handler om, når vi alle sammen godt ved, hvad det handler om? Fordi at vi må ikke vide, om det er det. Men vi ved godt, det er det. Jamen, det er jo ja, bare ikke nok. Vi ved godt, det er det. Det mener jeg, ja. ja det mener vi alle sammen. Ja. Så det er jo et dejligt skjold. Er det for en maskerade. Altså? Jamen, det er et kæmpe teater. Men det vil selvfølgelig Og være igen ærgerligt, den, hvis den, ikke det var. på den, på den helt store skala. Hvad, hvad, det er ligesom at gå over for rødt, hvis der ikke er nogen i sigte. Ja. Vi ved jo godt, at amerikanerne lytter til det, de vil. Ja. Ikke i, Dan i alle lande. Ja, men der kan man også sige det mere altså, principielt. men det hvis kan, der vi ikke, er vi kan, vi kan ikke, noget vi hemmeligt, kan, ikke så må vi ikke. Op, vi kan ikke klønge Klaus Hjort op for, at amerikanerne spionerer. Det gør de Nej, bare. det kan vi ikke. De lytter til det, de vil. Men vi kan jo klynge ham op for. Vi har alle sammen Der skal sig. mange søm til, men man kan jo godt klynge ham op for at sige det. Nej, for vi ved det jo alle sammen. Vi har alle sammen set Jason Bourne. Jo, men det er jo bare ikke det samme som, at en politiker, der har haft ansvar for det, siger, at det er rigtigt. Nu siger du er ansvaret for det. Han har jo ikke haft ansvaret for amerikanernes aflytning. Nej, men han har, han er ligesom været ind og skrevet under og briefet politikere på det. Ja, men er det, er det, jo ikke at, have, at, er det at have ansvaret for det? Nå, nej, men han har ligesom vidst det. Men vi ved det jo alle sammen. Jamen, vi... Nej, men det... Jamen, det, det kan er vi, sige... det... Jamen, vi ved, det jo, ved jo, det jo ikke. Jo, Esben, du ved bedre end nogen anden, at Ameri... i hvert fald mange andre, at amerikanerne, ja. de lige siden, at internet blev allemands eje, at ja, de er Læser. Fulde, ser og følger med der, hvor de vil. Ja. Yeah. Der, hvor de vil. Men jeg har ikke... Altså, uden undtagelse. Problemet er jo det der med, at man kan ikke bevise det. Det er ligesom, når man snakker ja, selvfølgelig om... Selvfølgelig kan man det, der sidder en tynd mand, der ligner dig lidt i eksil over i Rusland, Oje, Rusland. der sagde det. Der er lavet film om ham og Og det er jo det, der er det vanvittige. Det er jo, at og vi har set Snowden det, som sagt born, det her. Der er blevet lavet. Ja, og <laughs> lav nu en mere! Ja, jo, det kommer. For helvede. Nå, men, vi ved, det er jo godt øh, Det, der er det mærkelige ved det her, er nemlig, at det er jo for helvede bare det, Edward Snowden sagde for 7-8 år siden, da han sad derude i Hongkong og mødte. Det ved du alle sammen. Og jeg synes jo, at der, der er den bedste pointe i alt det her, er, at en hemmelighed kan jo kun være en hemmelighed én gang. Og når den ligesom er, er kommet ud gennem Edward Snowden, så er det jo ikke en hemmelighed mere. Så er det jo bare sådan, det er. Og så kan det godt være, at man ligesom havde nogle ting, der var hemmelige før, men hvis det er blevet sagt, så er det jo blevet sagt. Jeg synes, der burde være altså, frit lejde til alle efter, og så siger vi, at ham, æm, Edward, han tog en forholdet. Ja, okay. yeah. han tog en forholdet. Han tog en forholdet. Det gjorde nu ikke lidt. Altså stadig en gigantisk anbefaling at se dokumentaren Citizen for om Edward Snowden. Helt fucking sindssygt. Jeg, for, jeg forstår det jo godt. Øh, altså, man må heller ikke gå over for rødt. Jeg er med på, at man skal følge loven og alt muligt. Men jeg siger bare, at det, det er jo sådan en... Jamen det er jo vanvid. Det er jo en vanvittig sag. Altså... Men det er også derfor, jeg tror, at alle politikere egentlig er lidt glade for det her, fordi... Godt, så sker der ikke noget. Vi glemmer det. Vi lader Claus J. gå hjem og gå på pension. Tid stille. Det synes jeg, det, jeg synes godt man kan skille de to ting ad og så sige man skal følge loven. Det skal man da? Og man må ikke sige sådan noget. Men vi smider sgu ikke parkour i orden i fængsel. Det gør vi simpelthen ikke. Problemet er jo det her med at man ved at gøre det her jo i hvert fald kunne sige at så tror man at regeringen har politisk motiveret kørt den her sag, fordi man ikke bare følger hvad retten siger, at man skal indstille dem.